Jeg har jo lyst til, at I skal have et glad seksualliv. Og seksualitet, det er faktisk ligesom at spise og drikke og trække vejret. Det deler det, vi gør for at have det godt. For at være i balance. Seksualitet, den der med orgasmer. Jamen det med at få en orgasme, det del er at få balanceret alle energibanerne. Alt det der stagnerede energi, vi har holdt på, eller der, hvor det har holdt så længe, så det næsten er dødt og så videre. Jamen, en orgasme om dagen, ja, det er sagen. Nu ved jeg godt, at der er nogen af jer, der er på medicin, som lige ødelægger forbindelsen mellem krop og underliv, eller mellem hovedet og underlivet. Men jeg vil våge den påstand, at du kan sagtens få nydelse alligevel. Det kan godt være, at din orgasme ikke ligner sig selv, det vi kender som orgasme, men du kan sagtens få nydelse, du kan sagtens få glæder. Vi kan sagtens sætte gang i dit energisystem. Du kan sagtens skabe meget mere flow. Jeg lever af at undervise i, hvordan forbedre orgasmer. Personlig udvikling, fagligt kursus i personlig udvikling gennem at arbejde med seksualiteten. Og uanset livsvilkår, jamen fra vi er 13 år frem til vi dør, der har vi vores kønsdrift. Uanset kønsidentitet, uanset seksuel orientering, uanset om der er partner eller ej, så har du dit underliv. Du har dit hjerte, og hvorfor ikke forbinde dit hoved, dit underliv og dit hjerte med hinanden? Der er jo kriller i kønnet fra vi er 13 år frem til vi dør. Hos nogen er det også før. Det skal vi ikke lige snakke om. Det er lidt uinteressant. Men nu som voksne, din trivsel. Jo mere du elsker med dig selv, elsker din egen krop, sætter pris på din seksualitet, sætter pris på det fornemmelse, du har med dine kønsdele, den kontakt, du har. Hovedet, hjertet, dit indre underliv. Og så kan du få din kønsdele til at svulme, når du har lyst til det. Og det, jeg underviser i, seksuelt dynamiske kropsteknikker. Simpelthen fordi, jeg er ude på at tage mennesker væk fra de små, korte spændingsudløsninger. Klitspil, pikspil, undskyld, jeg bruger et meget konkret og direkte sprog. Men tag dig væk fra de små, korte... Tag dig væk fra de små, korte spændingsudløsninger over til væsentligt nemmere at få noget, der er større, der fylder mere, dybere orgasmer, der kan vare længere og længerevarende nydelse. Og så over til at blive multiorgastisk kvinde og mand, og til at få timelange ekstase-tilstande. Og faktisk er det ret enkelt, set fra min balkon. Det gælder nemlig om at bruge kroppen. Jeg snakker muskulært, både muskler og skelet, at du bruger din krop levende, aktivt, levende og dynamisk, når du ønsker at være seksuel, om det er med eller uden partner. Uanset tidspunkt på døgnet, så kan du sagtens skabe en lille bit smule flow ved hjælp af dit åndedræt. Prøv lige at sætte din tage hænderne sådan lige der, hvor jeg har mine fingre, der er navlen. Mine fingre holder lige rundt om navlen. Og prøv lige at tage en stor indånding, hvor du så skubber hænderne ud. Og så spænder du også, når du har din udånding så. Jeg kalder det stor mave åndedræt, og så med spændingsudånding, at du også sætter drøn på din udånding, at du bruger din bækkenbund. Så vi kobler lige din åndedrag og din bækkenbund. Sådan så når du laver din indånding, så er du bare afspændt og gør dig større og større og større. Fylder både lunger og stor mave åndedræt, stor mave indånding. Og så bruger du spænding helt nede fra nosserne, fra mellemkødet, fra kussen, simpelthen, sæt lyd på, og yubi, så tag lige en strækøvelse. Tag lige og stræk dig, så du ved, at energibanerne de løber det rigtige sted. Ved at lave stormaveåndedræt med din bækkenbundsmuskulatur med på, samtidig med, du har hånd på køn og stimulerer. Om det er partnerhånd eller egen hånd, det gør ingenting.
Det er uinteressant, men gør det. Gør det. Fordi det gør, at du kan skabe meget mere flow kropsdynamisk. Du skaber flow i energibanerne ved hjælp af stormaveåndedræt og opspænding og afspænding. Spænd op og spænd af. Spænd op og spænd af. Simpelthen lave din krop til at være en stor muskel, du contracter og releaser. Og onanerende. Så skal du bare se løje. Når du gør det stående, storhæftigt, leger lidt med lys og dyb stemme, leger lidt med ord og vokaler, skruer op og ned for din lydstyrke. Prøv lige at lege 10 minutter derhjemme, næste gang du er alene hjemme, eller sæt noget musik på, eller partneren må gerne være der. Det er jo, jeg snakker uset af andre end din partner. Okay? Lige så snart du er alene og uset af andre din partner, alene hjemme eller med partner, så prøv lige at stå og lave en stående onani, hvor du er kropsdynamisk levende. Og det skal være, der skal være masser af variationer, så fødderne må godt stå lidt foran, den ene foran den anden, og det må også godt stå sådan. Og du må også godt lave en gang Elvis på lagenet, og prøv nu lige at lave noget stor bevægelse. Stor pumpe pulserer. Pumpe pulserer, cirkulerer. Ja, undskyld sproget, men altså lidelighedsenergien rundt i hele din krop. Lav stormaveåndedræt, fordi det er delt af at lave en herlig form for iltberuselse. Op i en stor omgang iltberuselse, fordi det er med i at give noget meget større hengivelse. Sådan så det prikker over hele kroppen, sådan så du mærker hele din krop. 10 minutter. Du kan, det skal hele tiden være lidt forskelligt. Jeg har puttet det ind i Pias mixerpult. Pigers seksuelt dynamiske kropsteknikker er en helt mixerpult med bækkenbunden. Det var det der med knibøvelser helt ned fra mellemkødet. Og så hoftevippen, altså små kønsbensbevægelser, så helt op til, at du virkelig også bruger skulderbladene kraftigt. Og så til lyden og åndedrættet, lydstyrke, lys og dyb stemme, ord og vokaler og forskellige typer hastigheder. Og du kan regulere på, hvor hurtigt du ønsker at trække dit vejr. Det der den der, de laver fødselsforberedelse for at afværge smerte, den kan faktisk bruges til at afværge sprøjtning. Altså lige at lave den i høj hastighed og små iltmængder. Og så til, at du kan trække vejret. Store iltmængder. Jeg kalder det halvliters åndedræt til 2 liters åndedræt. At du kan variere simpelthen i det uendelige med at skrue op og ned for de sjove variabler, der er i at skrue op og ned for intensiteten af virkemidlerne. Når du ønsker at være seksuel, så er det del af, at du virkelig kan lave ekstasetilstande. Nej, ikke spørgsmål. Jeg har kun 20 minutter, så jeg vil ikke samtale. Så, men det at give dig selv lov til at have den tid til at få stor flow op at køre. Jeg anbefaler at køre dig op onanerende med eller uden partner, med eller uden vibrator og dildo og lighter og hjælpemidler, fantasier, hvad du nu har lyst til, eller bare nærvær her og nu med din krop. Brug alt. I krig og kærlighed gælder alle knep. Det her, det er kærlighedsflow i hele dit energisystem. Brug din krop. Brug den i lang tid ad gangen. Jo længere tid du bruger, jo mere du bruger kropslige virkemidler, sind, krop og ånd. Seksuelle fantasier i jeres lejsers fræk tale eller rollespil eller hvad I nu har udveksling og mentale ting og sager, der holder dig væk fra den negative snakkemaskine. Du skal sørge for at beskæftige dit sind aktivt med vilje for at holde dig væk fra de negative tanker. Det er om at aflede, sådan så du ikke kommer op i snakkemaskinen, fordi så mister du kontakten til kroppen. Så det er om at beskæftige dit sind, beskæftige jer med hinanden i kontakten, nu er det lige dig, der er demo, med øjenkontakt. Sørg for at have noget kontakt, så I bevarer en forbindelse, når det er, du ønsker at være sammen med partner, når I har det sammen. Nærvær, samtale, så du holder dig vågen og ikke ryger op i snakkemaskinen. Så seksuel kropsdynamik er jeg meget begejstret for at formidle, fordi du kan bringe dig selv til at være orgastisk. Nogle af jer er i et livsafsnit, hvor det måske kan være svært, men kroppen har potentiale, energisystemet er klar. Du skal bare tage det i anvendelse.
Og når du så er blevet kemikaliefri, så bliver det nemmere og nemmere og nemmere og større og større. Det er seksuel kropsdynamik. Det er jo også kropslig multitasking. Det tager lidt tid at lære, men det kan trænes til hver en tid. Uanset om du er medicineret eller ej, så kan du sagtens bruge din bækkenbund. Du kan sagtens bruge din du kan sagtens bevæge din krop. Det er sådan, at alle de nerveender, vi har i vores kønsdele, indre såvel som ydre, alle de nerveender bliver samlet i, i to nervetråde, der går ind i ryggraden. To lændevivler oven over dit korsben. Du kender det der korsben, det trekantede korsben. Okay? To lændevivler oven over korsbenet går alle de erogene nydelsesnerveender ind i ryggraden og op og bliver registreret op i flylederkontroltårnet. Okay? Så det er om at sørge for at være bevægelig i din ryggrad. Jo mere bevægelse du har, jo mere kan blive registreret op i dit flylederkontroltårn. Vi har hver vores, du har dit. Og nu giver jeg dig min mixerpult. Og så har jeg jo altså også en hel værktøjskasse i andre mulige måder at være seksuel på, uanset kønsidentitet. Faktisk så er det en god idé at lege lidt en gang imellem. Prøv lige at lege det modsatte køn i bare et par timer. En enkelt nat, måske, derhjemme i al privathed. Jeg tog for nedrullede gardiner, ingen ved af. Fordi så er du meget mere dit eget køn, når du kommer tilbage i dit eget køns tøj og rolle og tankesæt. Så du får, kvinde, du forstærker din kvindelighed ved lige en gang imellem i afmålt at være mand i et kort stykke tid. Der sker sgu noget, inden det flytter brikker. Og seksualiteten, jamen normaliteten består en helvedes masse forskellige typer minoriteter, undskyld jeg banner, men vi har hver vores sjove variationstanker, fantasier, ønsker, og nogle af os lever det ud. Der er masser af små lukkede rammer, hvor man kan lære masser mere om de sjove variationer, vi hver især har. Det er langt fra alle, der kun lever en hetero-mono-samleje-seksualitet. Det er det, vi voksede op med, som det eneste rigtige er. Ja, man kan se lige på, at 95% af os har et onaniliv af større eller mindre hæftighed og hyppighed. Gennem forskellige livsafsnit, så forandrer det sig altid. Og prøv lige at se på, at vi kender masser af folk, der har samkønnet seksualitet. Vi har masser med anderledes kønsidentitet, altså lige bytter kønsidentitet. Og vi har masser af genstande, legetøj, hjælpemidler, virkemidler, som ikke lige handler om samleje, som måde at skabe nydelse og ekstase på. Og vi kender jo masser af mennesker, der godt kan lide sådan noget med smertepåvirkning, eller i det hele taget leg med autoritetsforskel. At den ene beordrer, den anden lader sig tage, lader sig beordre lidt med, som del af en rolleleg, eller som del af noget dybfølt, at det er sådan, vi to har det, det er vores dynamik i det samspil, vi har. Okay? Og så er der jo masser, der laver tantra nu til dags, altså indisk, hinduistisk, langsom, meditativ seksualitet. Og der er jo også masser, der går i det kinesiske, taoistiske seksualitet også. Og hvis vi så kigger på, at der er nogen, der har sex med flere, altså dels som utroskab, og dels at nogen har sexleje, veninder, husveninder med i sovekammeret en gang imellem. Og der er nogen, der går i klub, og der er masser af singler, der har mange elskere og elskerinde, fuldstændig åbent ærligt. Og så er der jo altså de der parforhold, der er hinandens primære, og så er de sekundære kærester ved siden af. Og nogen har de der dynamiske parforhold, hvor der er seks legekammerater ved siden af, men det er os, der følges ad, men der er hver især har nogle seksuelle legekammerater ved siden af, til måske de seksuelle variationer. Der er mange måder at gøre det på. Normaliteten består af en masse forskellige minoriteter, og jo mere du finder dine variationsønsker, dine sjove perversioner, jeg plejer at sige, never judge another's kink. Because you don't know what's going on. Du ved ikke, hvad der foregår. Det kan godt være, at du tror, du ved det. Men der har brygget mange sjove fantasiuniverser. Og indbyrdes, så har man brygget noget sammen, de mennesker, der leger. Så er man meget værdifuld for dem i at brygge flow og spændingsting og sager, der giver nogle meget, meget store, højere ekstaser. Anderledes ekstaser. Forløsninger. Og simpelthen kommer det op, hvor det bare er fantastisk. Kroppen er klar til at kunne være orgastisk 20 timer i døgnet,
visse højenergiperioder i vores liv. Okay? Kroppen er klar til at kunne være orgastisk 20 timer i døgnet visse højenergiperioder i vores liv. Den her seksualdynamiske kropsteknik, 10 minutter ad gangen, kan altså bringe dig derop, hvor det er dødnemt at fortsætte og fortsætte og fortsætte. Og så ned og sidde og ned og ligge og op igen og gang i den. Det kan køre op og ned på fantastiske måder. Og mænd og rejsning, jamen seksualitet er ikke kun den rejste pik. Der er masser af andre måder, du kan få ekstaser på. Den mandlige blærehalskirtel sidder bare 7 centimeter lige indenfor, hen, frem, lige indenfor og frem imod kønsbenet. Venusbjerget her fortil. Pikken har 4.000 nerveender, det er rigtigt, og de kan sagtens stimuleres, selvom der ikke er rejsning. Blærehalskirtlen og sammen med det første lange stykke anus har 12.000 erogene nerveender. Okay? Så det, jeg taler om, det er, at jeg ved, at alt for mange mennesker har alt for mange uudpakkede julegaver fra guderne. Hvad det så end er for hver af os, hvad vi ikke har turet pakket ud af det potentiale, vi har, det er meget forskelligt. Vi lever i en kultur, hvor seksualitet har en mærkelig placering af, at det kun må være i soveværelse, og det er ikke noget, vi snakker om. Min svigermor siger altid, det skal vi ikke snakke om her. Så det er noget, der sådan foregår tavst og ikke synligt. Og samtidig med, at der bliver solgt varer ved hjælp af nøgne kroppe og seksuelle akter osv. Altså, og vi er en hyperseksualiseret. Vi forventes lige nu at være meget aktive alle sammen. Vi er det, når vi vælger at være det. Jeg opmuntrer dig til at finde det, du har lyst til. Det, du har brug for. Sæt ord på, sæt bevidsthed på. Og øv dig i at ture bede om det. Øv dig i at ture forhandle med en partner. Om hvad vedkommende kan, vil og tør af dine kinks. Og hvad du kan, vil og tør af vedkommendes kinks. Altså seksuelle variationer. Sjove perversioner af små mild art. Normaliteten består af en masse minoriteter af større og mindre antal mennesker, der har lyst til at gøre lige præcis de der sjove ting og sager. Kroppen har uanede potentialer, uanede erogene måder, og alle de belønnehormoner, smertedæmper, der bliver til lykkehormon, belønnehormonerne, dopaminerne og oxytocin, der giver redepasning, bondinghormonerne, prolaktinen, afspændingen, roen, sindsroen. Det er fantastisk. Du kan, altså, seksualiteten er en stor og mangfoldig sag. Du kan sagtens, og du må gerne være seksuel. Du har passeret 13-årsalderen. Så jeg giver dig hermed lov at være seksuel på de måder, du har lyst til at være seksuel på. I respekt for dine egne og for andres grænser, lyster og behov. Og baseret på dit valg og andres positive tilvalg. Du vælger selv. Og du har et ansvar for, hvem du engagerer dig med, og hvad det er, I leger og aftaler osv. Så jeg promoverer sådan en ærlighed om, nu er vi bare 6 legekammerater. Og nu ønsker vi at gå ind i et fastere parforhold med hinanden. Okay, og lige nu der er jeg altså i et sidespring. Så du er altså bare sidespringslegekammerat. Jeg har en fast partner i forvejen. Sådan så folk ved, hvad det er, vi leger, så gør det mindre ondt. Fordi vi har alle sammen slået os på parforholdsønskerne. Okay, så tag nu lige at værne om hinanden. Værn om dem, de partnere, du ønsker at have. Respekt, ærlighed, værdighed. Du må gerne være seksuel på alle de måder og lige så hyppigt du vil. Men det skal være i respekt for andre. Og i hvert fald meget i respekt for dig selv. Vi har hver vores opvæksthistorie, hver vores begrænsninger. Fagperson, når man er fagperson, så er man altså en fagperson, så er man ikke seksuel. Og så skal dig som bruger ikke seksualisere. Du skal ikke seksualisere i forhold til nogen, der er på arbejde som fagperson. Den går sgu ikke. De har så stramme regler, der er fyringsgrunde og udstødelsesret og alt muligt. Der er, altså, normbrud udløser rigtig mange, del indre og del ydre straf, social udstødelse på alle mulige måder. Og vi er nødt til at respektere det samfund, vi er i, de normer, der er. Ved at de forandrer sig hele tiden. Normerne i samfundet forandrer sig. Altså kodex for, hvad der er mandigt og hvad der er kvindeligt, forandrer sig. Hvad det er, parforhold er, og partnerseksen skal være, og hvordan samleje skal forløbe. Det forandrer sig.
tidsånden, normerne forandrer sig. Cirka hver tredje år er der sket nogle meget afgørende skift i attityder. Det er meget interessant. Normerne og reglerne forandrer sig. Så det, der er lige nu, det er det, der er lige nu. Det, der var for 50 eller 100 år siden, med at der var meget mere frisind på visse måder, meget mere frigjorthed på visse måder, og nogle andre ting, der nu er forbudt, som var inden dengang. Altså, hvad der er kanon og hvad der er kaput, er virkelig forskelligt hele tiden. Hvor lang tid har jeg? 2 minutter. Jamen, jeg har jo lyst til, at du skal være glad for din krop. Elske dig selv. Transformer din onani over til, at du elsker med dig selv. Sørg for at have de nydelser, du nu engang kan. Både dig, som er fagperson, og dig, som er borger. Privat. Når du er privat, dig fagperson, så sørg for at have dine nydelser. Det er den bedste gave, du kan give andre mennesker, det er, at dit energisystem har sine forløsninger. Dig som borger, med eller uden kemi, og hvad vi ellers har af psykologisk bagage, det har vi sgu alle sammen. Hæklefejl i kysen, og noget af det sætter sig i kroppen, og noget af det gør, at vi har liv i visse perioder. Det forandrer sig. This too shall pass. Jeg ønsker dig masser af glade orgasmer, med og uden partner, med og uden hjælpemidler, virkemidler, fantasier, whatever. Sørg for at leve dit eget sexliv. Du har det, uanset hvad. Masser af glade liv til dig.